Så er vi ved at være klar. Det hele er ved at blive sat op. De sidste reklamer skal op, og det sidste skal gøre klar. Vi kan se, at holdene er allerede ved at komme til startlinjen. Prøv at se vejret i baggrunden. Totalt dårlig stil. De kan ikke se meget deroppe, og de skal helt op på det bjerg, der ligger oppe i baggrunden. Men vi er klar. Peter er blevet sendt ud. Han skal stå for noget rebsikkerhed på den anden side af bjerget. Og Bjarne han bliver sendt op til den første side af bjerget, hvor han skal stå for, at de bliver klikket på den sikkerhedslinje, der er. Jeg selv, jeg skal på et TA og være TA-captain, og det skal nok blive en udfordring. Jeg er ikke kendt for at være den bedste til at tale engelsk, men så må de jo lære dansk undervejs. Men jeg håber, I følger med på ecoprimalquest.com.